livet er i konstant bevægelse. Intet forbliver det samme, og vi er ingen undtagelse. Men når forandring handler om os, når vores krop, vores energi, vores tænkning tager form, bliver vi pludselig bange. Vi føler, at vi mister noget. Men lad mig fortælle dig noget. Det er ikke den, der ændrer, der taber. Det er den, der modstår forandring. Mænds overgangsalder er ikke en lukning. Dette er en port. En låge, bag hvilken en ny du venter dig. En stærkere, klogere, mere bevidst version af dig, i stand til at transcendere fortidens forviklinger og aktivt forme din fremtid. Mange mennesker er bange for at gå ind i denne port, fordi de tror, at det ukendte er farligt. Men tænk over det. De bedste øjeblikke i dit liv blev ikke født, da alt var behageligt og forudsigeligt. Men når du turde træde ud af din komfortzone, når du prøvede nye ting, når det ikke handlede om, hvad du mistede, der betød noget, men hvad du kunne opnå. Den største fejl, du kan begå, er at holde fast i fortiden, mens dit liv bevæger sig fremad. Hvis du altid ser tilbage på, hvordan du var for 20 eller 30 år siden, vil du ikke engang indse, hvor meget potentiale de kommende år rummer. Det betyder ikke, at du ikke skal respektere, hvem du engang var. Men det er også tid til at ære dit nye jeg. Mandlig overgangsalder er ikke en straf, men en mulighed for at blive den bedste udgave af dig selv nu i denne fase af livet. Tænk på denne periode som en ny fase i en træningsplan. Muskler vokser kun, hvis du konstant udfordrer dem. Hvis du altid laver de samme øvelser, vil du stagnere efter et stykke tid. Det samme gælder for dit liv. Hvis du altid holder fast i de samme tanker, hvis du altid ser til fortiden, vil du ikke udvikle dig. Overgangsalderen bringer netop denne nye udfordring til dig. Du skal ikke se tilbage. Du skal se fremad. Mange siger, men jeg er ikke den samme længere. Og de har ret. Du er ikke den samme. Men det er ikke en dårlig ting. Du har nu erfaring, visdom og selverkendelse, som ikke fandtes i din ungdom. Spørgsmålet er ikke, om du kan få dit gamle jeg tilbage. Spørgsmålet er du villig til at lære den nye, stærkere, mere bevidste mand at kende, du kan blive? Forandring betyder ikke, at du mister noget. Forandring betyder at finde det, der var gemt i dig. Forestil dig, at dit liv er et skib, der sejler på havet. Hvis du altid kigger bagud, vil du aldrig se de nye kyster, de nye muligheder. Men hvis du ser fremad, hvis du slipper fortidens sejl, kan en helt ny verden åbne sig for dig. Denne ændring sker ikke fra den ene dag til den anden. Det er en proces, og enhver stor transformation begynder med en beslutning. Spørgsmålet er du villig til at træffe denne beslutning? Er du villig til at give slip på gamle mønstre og lede efter nye muligheder? Er du villig til at tænke anderledes om dig selv? For forandring er uundgåelig. Men hvad du gør det til, er op til dig. For virkelig at tage kontrol over dit eget liv, skal du først forstå, hvad der sker med dig. Mange mennesker er bange for forandringer, fordi de ikke forstår, hvad der foregår i deres krop og sind. Men bliver du bevidst om processerne, er du allerede en fordel. Mandlig overgangsalder
også kendt som andropause, er ikke en pludselig begivenhed. Dette er en gradvis transformation, der finder sted over årtier. Hovedårsagen er et fald i testosteronniveauet, som normalt falder med omkring 1% om året fra 30 års alderen. Dette er en langsom proces, men når det omkring 5 år fyrer til 50 års alderen når, at det allerede giver mærkbare effekter, oplever mange mænd det som en overraskelse. Denne periode behandles ofte som et tegn på svaghed, men det handler egentlig ikke om at gøre dig svagere. Det handler om at behandle din krop anderledes. Hvilke ændringer kan du bemærke? Faldende energiniveauer. Du bemærker, at du er mere udmattet ved slutningen af dagen og ikke har det drive, der var naturligt før. Muskeltab og langsommere stofskifte. Hvis du ikke er opmærksom, vil dine muskler begynde at nedbrydes, og du vil nemmere lagre overskydende fedt. Humørsvingninger, utålmodighed, tab af motivation. Du har måske været meget mere tålmodig før, og nu føler du dig pludselig mere vred eller sløv. Søvnforstyrrelser og nedsat libido. Din søvnkvalitet kan ændre sig, og din seksuelle lyst kan også falde. Disse symptomer betyder dog ikke dommedag. Faktisk, hvis du styrer dem bevidst, kan du holde din krops funktioner under fuld kontrol. Det vigtigste at forstå er, at din alder ikke bestemmer, hvor fit du er. Det handler om den livsstil, du fører. Hvis du inkorporerer ordentlig ernæring, motion og hvile i dit liv, kan du ikke kun bevare din styrke, men også komme i bedre form end nogensinde før. Forestil dig, at din krop er en bil. Da man var yngre, kørte den uden problemer, selv på den billigste benzin. Nu har den dog brug for kvalitetsbrændstof. Hvis du ikke er opmærksom og fortsætter med den gamle livsstil, bliver det stadig sværere at fungere. Men hvis du bevidst vedligeholder den, kan du holde den i topform i mange år fremover. Så spørgsmålet er ikke, om du kan undgå denne periode. Det er, hvordan du håndterer det. Nu har du 2 muligheder. Du overgiver dig til forandringerne. Du lader dem styre dig. Du accepterer trætheden, det langsomme stofskifte, den stigende vægt og siger, dette er livets orden. Begynder bevidst at arbejde med dig selv. Du forstår, at dette ikke er begyndelsen på tilbagegang, men en ny fase af livet. Du begynder at kontrollere din krops processer og arbejder aktivt for at holde dig i den bedst mulige form. Den største hindring er ikke i din krop, men i dit sind. Hvis du tænker, det er for sent at ændre, så vil det virkelig være for sent. Men hvis du indser, at alt afhænger af din holdning, kan du finde energi og styrke i dig selv, som du aldrig troede, du havde før. Succesfulde mænd ved én ting med sikkerhed. Livet handler ikke om år, men om holdning. Nu skal du beslutte dig. Vil du acceptere forandringerne og lade dem forme dig, eller vil du aktivt kontrollere udviklingen af din egen krop og dit liv? Valget er dit.